Velkommen til video nummer 1 om ligevægte på kemi b niveau I den her video der vil jeg snakke om ligevægte, om reaktionsbrygger, ligevægtskonstanter, og jeg vil vise udregningen af en bestemt ligevægtskonstant. Rent konceptuelt kan man sige, at ligevægte er reaktioner, der foregår i begge retninger, i stedet for kun at foregå i en enkelt retning, som vi har været vant til at kigge på indtil videre. Et eksempel kunne være her, hvor vi har nitrogenmonoxid, der reagerer med dibrom og bliver til nitrosylbromid. Hidtil har vi bare at sige, at vi her har nogle reaktanter, der bliver til et produkt, og vi har en reaktion, der forløber mod venstre til højre. Men realiteten er bare, at den nitrosylbromid kan også godt reagere den anden vej, altså blive omdannet til nitrogenmonoxid og dibrom. Og i stedet for at opskrive det som to separate reaktioner, så plejer man at skrive det sammen i sådan en reaktion, hvor man bare viser, at i stedet for den reaktion den ene eller den anden vej, så laver man en ligevækstpil i stedet for en reaktionspil, altså en pil, der ligesom har en, en pil den ene vej og en pil den anden vej. Og rent konceptuelt er det spændende ved ligevægte sådan set, at alle reaktioner, også dem vi har kigget på før, er i princippet også ligevægte. Der er bare nogle typer reaktioner, hvor man kan sige, at ligevægten forløber så meget i den ene retning, at det måske egentlig er at så lidt, at det løber af den anden retning, at man ligesom kan se bort for det, og det kun er spændende at se på den reaktion, der ligesom er den mest dominerende. Men for rigtig mange reaktioner er det også vigtigt ligesom at kunne kigge på begge tilfælde, og derfor der er det så det, som vi undersøger nu. Så det vigtige, eller en vigtig ting ved ligevægtsreaktioner er, at når man har de her reaktioner i begge retninger, skal man forstå, at de to reaktioner altid foregår. Det betyder altså, at man kan sige, at ligevægte er dynamiske reaktioner. De stopper aldrig, de holder aldrig op. Der er aldrig sådan en stillstand i reaktionen, hverken fra højre mod venstre eller til venstre mod højre. Det betyder dog ikke, at der ikke kan være forskel på de to reaktioner. For eksempel kan man godt på et eller andet random tidspunkt have, at en reaktion den ene retning løber meget hurtigere end den anden. Det kunne godt være for eksempel, at i vores reaktion her, at vi på et eller andet tidspunkt havde, at nitrogenmonoxid og dibrom reagerede meget hurtigere til nitrosylbromid, end nitrosylbromid reagerede tilbage til de to andre stoffer. Og hvis man kigger på et sådan tidspunkt i en reaktion, så vil det selvfølgelig lige her, i dette tilfælde, på dette tidspunkt, blive dannet mere nitrosylbromid og mindre nitrogenmonoxid og mindre dibrom. Men hvis vi lader den her reaktion nu løbe noget tid, så på et eller andet tidspunkt, der vil de to reaktionshastigheder, altså fra venstre mod højre og højre mod venstre, de vil blive lige store. Og på et sådan tidspunkt, hvis vi har en reaktionshastighed fra højre mod venstre og venstre mod højre, der er lige store, så må det jo nødvendigvis betyde, at der forbruges og dannes nitrosylbromid, nitrogen, monooxid, og dibrom lige hurtigt. Altså hvis vi måler de aktuelle koncentrationer af de her tre stoffer, så vil vi efter at vi har to lige store reaktionshastigheder ikke kunne se nogen forskel. De vil ligesom være stabile. Men det er vigtigt at understrege, at selvom vi altså på et eller andet tidspunkt når sådan en tilstand, hvor de er stabile, så foregår reaktionen mod højre og mod venstre altså stadig. Den foregår bare lige hurtigt. Og den her tilstand med de lige hurtige reaktionshastigheder, det er det tidspunkt for en reaktion, man siger, at den er nået sin ligevægt eller sin ligevægtstilstand. Det kan vi også godt vise grafisk. Vi kunne prøve at sige, at vi laver den her reaktion, vi starter på et tidspunkt 0, hvor vi inde i en eller anden container har to bestemte aktuelle koncentrationer af nitrogenmonoxid og dibrom, og vi har ikke noget nitrosylbromid. Så starter vi reaktionen, og den forløber, og der bliver dannet mere nitrosylbromid i takt med, at der bliver mindre dibrom og mindre nitrogenmonoxid. Det er klart nok. Men vi kan også se på et eller andet tidspunkt, cirka her omkring, der når vi en tilstand, hvor at den aktuelle koncentration af alle de her tre stoffer ligesom ikke længere forandres. Så det vil sige, efter vi har det, så vil der være ligevægt i den her reaktion, og før vi har det, altså hvor vi stadigvæk har forandringer i de aktuelle koncentrationer, der vil vi have en reaktion, der ikke er i ligevægt. Nu kigger vi lidt mere på ligevægtstilstanden. Man kan sige lige meget, hvilken koncentration af stoffer man vil arbejde med, så vil man altid nå en ligevægt for den reaktion, man arbejder med. Det kan godt være, det tager lang tid, men man vil altid i hvert fald teoretisk nå den. Og det, som er spændende her, var jo, at når vi nåede en ligevægt, så var der ligesom et forhold mellem vores tre koncentrationer, i det her tilfælde tre koncentrationer, der ligesom var konstant. Og det, som man kan observere, det er, hvis man prøver at regne ud den aktuelle koncentration af nitrosylpromid i anden, divideret med den aktuelle koncentration af nitrogenmonoxid i anden gange, den aktuelle koncentration af bromid, eller dibrom, så vil man kunne se, at lige meget hvilken koncentration af de her tre stoffer, man starter med, så når man når ligevægten, så vil den her brøk ligesom altid give et konstant tal. Og man kan også sige, hvis vi nu kigger lidt mere sådan overordnet på det her og skulle kigge, på en tilfældig reaktion mere end bare den her reaktion, så kan man sige at man opskriver den tilfældige reaktion sådan her med koefficienter som små tal og så de store bogstaver her det er øh, bestemte kemiske stoffer, så vil man kunne opskrive den her brøk sådan så det var den aktuelle koncentration af alle produkterne opløftet i potens i forhold til det tal der ligesom var det bestemte øh, produkts koefficient, så altså koncentrationen af opløftet i lille a, ligesom at vi heroppe havde, at nitrosylbromidet blev opløftet i anden, for der står ligesom to for nitrosylbromid. Og den her brøk, den kalder man for en reaktionsbrøk, den kan man lave for alle reaktioner, vi sådan set øh, har, og det kan man regne ud til et eller andet bestemt tal, til enhver tid. Og hvis man så har en reaktion, der er i ligevægt, så siger man altså, at det tal, som det giver, det er ligevægtskonstanten. Så her er det så et lighedstegn mellem de to, fordi reaktionen er i ligevægt. Så vil den her reaktionsbryg give ligevægtskonstanten. Og den her ligevægtskonstant, k, den kalder man altid for k, og k kan godt angives med nogle forskellige subskrifter, altså sådan en sinket skrift efter k'et. Og det er lidt afhængigt af, hvilken type af ligevægt man kigger på, og vi vil i nogle af de senere videoer komme til at kigge på nogle af de her forskellige typer af ligevægte. Men fælles for dem alle sammen er, at de hedder altid K, og det er altid ligesom reaktionsbrøkken her, man udregner den for. K afhænger øh, sådan set af øh, konstant, selvfølgelig, men den afhænger, man kan sige, kun af den reaktion, man ligesom kigger på. Så det vil sige, at den er unik for reaktionen, og så afhænger den ellers også af temperaturen. Så det vil sige, at når man har en bestemt ligevækstkonstant, så siger man altid, at den her ligevækstkonstant den tilhører en bestemt reaktion, og den er målt eller slået op ved en bestemt temperatur. Så lad os lige prøve med et eksempel på sådan en udregning. Vi kigger på den reaktion, vi havde før, nitrogenmonoxid, der reagerer med dibrom, lidt til Reaktionsbrøkken for den må være nitrosylbromids aktuelle koncentration opløftet i anden, for dem er der to af. Nitrogenmonoxids aktuelle koncentration opløftet i anden, det er den nemlig også to af. Og dibrom ganger vi så på her, men opløftet i et, for der er ligesom kun en af dem, der står ikke nogen koefficienter foran. Og hvis vi har et ligevækst øh, ligevægtstilfælde, så vil den her brøk altså være lige med ligevægtskonstanten. Vi kigger så på de tre gasser, i en lukket beholder, og vi får, at øh, nogle bestemte koncentrationer ja, bestemmes på et bestemt tidspunkt, og ved en bestemt temperatur, nemlig 1000 grader. Spørgsmålet er så, at reaktionen i ligevægt. Så vi får disse tre koncentrationer, der er målt ved de her 1000 Kelvin, og vi får en ligevægtskonstant, der altså ser sådan her ud. Så for at bedømme, om reaktionen er i ligevægt, der skal vi selvfølgelig bare prøve at udregne reaktionsbryggen og se, om er lige med K. Hvis den er det, er der ligevægt. Hvis ikke den er det, er der ikke ligevægt. Så vi tager altså nu bare og indskriver de aktuelle koncentrationer her. Så er her op i anden. Nitrogenmonoxid herned. Også i anden, for der var to af dem. Og de bruger herned. Det trækker vi ind på en lommeregner og så regner vi ud, at det giver 6,50 gange 10 minus 3 molær i minus første. Og det kan vi jo se, det er ikke det samme som det, der står her. Så det vil sige, at ved disse koncentrationer er reaktionen altså ikke noget i ligevægt. Nu vi må vente lidt længere tid, før det ligesom sker. Så det er jo forholdsvis nemt, men en vigtig ting, der er, når man skal udregne og opskrive de her reaktionsbrygger og udregne ligevægtskonstanter, det er, at man bemærker selvfølgelig, at aktuelle koncentrationer har selvfølgelig en enhed med sig, nemlig molær eller mol per liter. Så dem indskriver man selvfølgelig i sin reaktionsbrøk. Det betyder så selvfølgelig også, at når man så fx tager den anden potens af den aktuelle koncentration her, får man også sin enhed opløftet i anden. Det gør man også her. Her har vi bare en enhed i første. Så det betyder også, at sådan nogle reaktionsbrøkker, de vil altid have en enhed, og ligevægtskonstanter vil også have en enhed. Så bemærker jeg, at når den her den er molær i minus første, er det altså fordi vi her har molær i anden, der bliver delt med molær i anden og molær. Så de to går ud med hinanden, molær i anden, molær i anden, og så har vi ligesom en divideret med molær. Det giver molær i minus første. Man kan selvfølgelig godt have tilfælde, hvor at enheden ligesom går ud, så der står, at det ved ikke, molær i fjerde i tælleren og molær i fjerde i nævneren, så har og så har ligevækstkonstanten selvfølgelig ikke nogen enhed, men man skal i hvert fald altid skrive det ind, og man skal altid tjekke det. Godt, det var hvad der var i den her video. Der vil komme flere videoer om ligevægt, hvor vi kigger på, hvad der sker, når der ikke er ligevægt, og kigger på nogle bestemte typer af ligevægtsreaktioner. Der vil også være nogle opgaver og quizzes inde på Gymnasiet, som man kan sætte sig ind og kigge på.